Nu går der altså ikke længe før det er Halloween, og jeg har fundet en tycoon, som er super uhyggelig. Den hedder Horror Carnival Tycoon, og vi skal lave et mega uhyggeligt karneval. Og når jeg siger karneval, så mener jeg nok mest en Tivoli. Åh, der er fodspor rundt omkring. Vi skal have et hoppeslot. Det laver coins. Jamen, kan jeg selv hoppe i det? Altså, jeg kan godt hoppe, men det er ikke så bare... Okay, det er totalt bouncy. Det er mega bouncy. Okay, men det er fedt. Det giver os faktisk flere mønter til at lave et meget større cirkus, det her. Vi skal åbenbart have hegn omkring, fordi ellers så løber børnene væk. Og det vil vi ikke have her, fordi vi er onde mod børnene, åbenbart. Hvad er det for en? Hvad er det for en? Er det en... Jeg troede, jeg skulle nakke den, men jeg tror lige, det gik op for mig, at det måske er en gæst. Ja, så gæsterne går hen, eller det vil sige spøgelserne, går hen til vores hoppeborg her, hoppeslot. Og så kigger de på den, måske bruger den, hopper en lille tur med deres ikke eksisterende ben. Og så får vi 10 penge, så det er jo slet ikke dårligt, vel? Og jeg behøver slet ikke at gå hen et sted for at samle de her mønter op. De kommer bare, vent, er du ked af det? Var det dårligt Tivoli? Nej, hvad kan jeg gøre bedre? Altså, efterlad lige en anmeldelse, så jeg ved, hvad jeg skal gøre. Når vi har 5 coins mere, så kan jeg også købe en hotdog-vogn. Og der står også, at den laver flere mønter. Sådan, nu er vi der, ikke? Okay, hold da op. Så nu har vi en hotdogvogn, de kan gå hen til. Og hvad tjener vi på den? Hvorfor ligger der popcorn her nede ved hotdogvognen? Er det mærkeligt, eller er det mærkeligt? Jeg føler, det er ret mærkeligt. Skal du lige have en hotdog der? Hvad får vi for det? 9. Det var da verdens billigste hotdogs. Hvorfor koster det mere at hoppe på vores hoppeborg, end det koster at købe en hotdog? Det er lidt spooky, det her. Det er faktisk... Det må jeg indrømme. Okay, men her, der kan man også... der kan man lave sådan en her. Som også giver os coins. Der er ret mørkt her. Det må jeg så undskylde. Det er sådan det andet. Det er spooky. Track off. Ja, det skal vi ikke. Så her, der kan man vinde en slange og en kanin og et par dødbringende aber. Og en klovn med en kniv. Hvad får vi for det? Det må vi lige se på, når ham der, han er færdig. Det får vi 12 for. Okay, det er dyrt. Det gør ikke noget. Det er fint med mig. Er der mere herude, vi kan bruge? Oh my god. Du er et sygt spøgelse jo. Jeg tror, han er rig ham der. Det må han være. Et ødelagt Tivoli-tog. Får vi ikke ekstra penge for. Altså, vi kan godt købe en skraldespand. Altså, er det bare pynt, eller får vi rent faktisk samlet skrald op? Det ved jeg ikke. Vi får også 5 penge, når de går ind. Det er da pænt af dem. Okay, men vi har jo faktisk... Altså, vi er loaded nu. Nu har vi penge. Vi køber også den her. Der kan man vinde de samme ting. Og lidt flere måske. Slanger. Dødelige aber. Dræberkaniner. Og der kan man simpelthen lige betale en for at få lov til at spinde hjulet. Vi skal også have den her spirit board tent. Så kan man hidkalde ånder. Hvis der nogensinde er nogen, der præsenterer det her spil for jer, eller den her leg, så lad være med at spille det. Lad være med at lege den. Bare gå hjem. Gå i seng. Fortsæt din dag og have det godt, ikke også? Lad os købe noget her, hvor vi skal kaste med bolde. Vi skal kaste med bolde for at vælte dåser. Det er nogle meget avancerede animationer, der er i den her tycoon, synes jeg. Men kan vi vinde noget, eller hvad? Måske sådan nogle billetter her. Nå, og så får man måske billetter her til at bruge over i alle de her prize-ting. Som måske bare den der, jeg ved det ikke. Vi skal have en wagon cage her. Den producerer også coins. Fordi folk kan komme hen og se på den døde lama, eller hvad det er, der ligger inde i. Vi kan gå derind. Det er en indjørning, det der. Tænk, at folk vil betale penge for at kigge på den. Ej, vi kan købe en mere. Den er bare lidt dyr. Den her, den kommer hele tiden frem. Der står der 1 minut tilbage. Så håber jeg, at I lader være med at vise mig den, når der ikke er mere tid tilbage. Gud, vi kan også tænde en lommelygte. Det er måske lidt bedre. Så kan vi se lidt mere, ikke? Jeg havde også lidt dårlig samvittighed over, at der var så mørkt. En boomstall. Er det noget, der kan sige bang? Ja, der skal vi skyde ender. Det er ikke noget, jeg gør så tit. Hov? Nej. Altså, jeg føler lidt, at jeg bruger alle mine penge på dem, som giver os flere coins. Jeg gider ikke rigtig betale for dem, som bare er kosmetiske, når der er så mange af de andre. High Striker 1. Den koster 100 bucks. Så jeg forventer, at den giver os rigtig mange penge. Kan vi også selv prøve de her ting? Nej, det virker ikke. Nu virker min lommelygte ikke. Jamen, det er simpelthen ikke i orden, vel? Jeg har fået min lommelygte til at virke igen. Sådan. Så laver vi noget mere, hvor man kan kaste med bolde herovre, ikke? Hold op. Yes. Der skal vi også kaste med dåser. Eller vi skræmmer dåser med boldene. Så præmier herinde.
Prøv lige at se, vi kan få vores helt egen indjørning. Og så er der også nogle zombiehunde og sådan noget. Okay, okay, nu begynder det at ligne noget. Jeg er ligeglad med, at den her, den ikke laver penge. Vi skal have vores første forlystelse. Prøv lige at se, fordi den kan jeg selv sidde i. Forlystelsen virker godt nok ikke. Jo, den gør, jo, den gør. Prøv lige at se, ikke? Jeg synes virkelig, den burde give mig et eller andet, den her. Det burde koste penge at komme op i den forlystelse, fordi den er så god. Hvad er en bunting pole? Det, okay, det er bare... Er det lys? Får vi lys af den, eller er den der bare? Jeg kan ikke helt finde ud af, om der blev lysere. Det tror jeg ikke, der gjorde. Lad os lige købe et skilt her også. Det gav os ikke lys. Hvad så med den her? Jeg føler altså, at den giver lidt lys. Og det er derfor en god anskaffelse. Men den giver ikke så meget lys herover. Vi køber nogle skraldespande. Men altså, er spøgelser overhovedet gode til at putte ting i skraldespanden alligevel? Åh, høballer! Ja, tak. Prøv lige at se, der var der lys. Nu bliver det rigtig Halloween-hyggeligt. Før der var det bare en forladt spøgelsespark. Bogstaveligt talt. Nu er der Halloween-hygge. Nu er jeg faktisk der, hvor jeg tænker, at jeg vil gerne have et ødelagt tog. Det kan vi godt. Det er fint. Og en højtaler. En loudspeaker. Med lys. Ja, ja. Og høballer. Jamen, altså, jeg vidste slet ikke, vi kunne noget uden for vores tycoon her. Altså, hvad skal vi herover? Nå, nu er vi indenfor igen. Jeg ville ønske, at jeg ikke havde købt den der. Den larmer godt nok og lyder mega uhyggelig. Nå, hvad har vi herinde? Jeg tror, det er en død abe. Muligvis. Lad os købe sådan en der. En fortune teller wagon. En fortune teller, det er sådan en spåkone. Kan jeg komme ind, eller hvad? Ej, lad det lige være. Jeg synes, den her tycoon er pænt uhyggelig. Jeg kan ikke engang få spået min fremtid. For dårligt. Nå. Vi laver sådan en her. Endnu en kastebod. Og der skal vi kaste bolde op til sådan nogle spooky ting. Det ser faktisk lidt uhyggeligt ud, ikke? Vi skal købe sådan en, hvor man skal kaste med ringe nu. Det er noget nyt, ikke? Jeg synes godt nok, der begynder at være mange spøgelser her. Måske det her sted i virkeligheden er lidt for uhyggeligt til mig. Lad os købe nogle flere høballer med tæpper på. Nej, nej, der er et ægte menneske inde i min forlystelsespark. Hej. Hvad laver du her? Er du et spøgelse? Er det de andre, der er almindelige gæster, og så er det dig, der er spøgelset, eller hvad? Gud, jeg havde fuldstændig glemt alt om, at der kunne være andre herinde. Lad os købe sådan en wagon cage mere her. Der er en hula hopring inde i. Og der optræder en omvendt havfrue. Okay, det er spændende. Jeg har aldrig tænkt på, en omvendt havfrue. Det vil være en fisk med menneskeben og arme. Vi køber en generator her. Altså, er det ikke bare ligegyldigt? Jeg tænkte, den ville være spændende. Det var den overhovedet ikke. Nå, vi skal også kaste med ringe herover. Og der er også en generator. Den gider jeg ikke købe. En candyflossvogn. Den giver os også penge. Og et haunted house. Altså et spøgelseshus. Oh my god, det er så lang tid om at blive bygget det her. Og lad os se, det er kæmpestort. Nej, hvor fedt. Og så kan vi selv købe dekorationen, der skal være derinde. Som er skeletter. Og der er noget her. Ja, ja. Togvognen, man kører på. Eller noget af den i hvert fald. Får vi også resten? Ja, ja. Det kommer. Det kommer så langsomt, ikke? Watch out. Okay, det er faktisk et ret uhyggeligt spøgelseshus. Det er, hvad nu hvis jeg ikke kunne lide spøgelseshuse, og jeg skulle lave det her helt alene? Det ville være da totalt uhyggeligt. Så, der er en skelet i væggen. Man kan starte den. Hallo? Hallo, jeg vil gerne med. Hallo, jeg skal med. Lad være med at køre fra mig. Måske han slet ikke været her. Nå. Jeg skal lige købe den først. Ja, okay. Sådan. Vi starter turen. Kom så jeg kan køre en tur. Starter vi snart? Vi køber lige den her også. Så vil jeg gerne med. Start så. Så sker der noget, du. Det går en lille smule langsomt, men vi skal jo også huske at nyde turen, ikke også? Altså, så kan vi lige snakke sammen i mellemtiden. Er du fan af Halloween, eller synes du, det er lidt for uhyggeligt? Hvis du godt kan lide Halloween, hvad kan du så allerbedst lide at lave til Halloween? Er det selve det med at komme ud og banke på folks døre og få slik? Eller kan du bare godt lide at skære græskar eller pynte op? Hvad er din favorit?
Det er faktisk ikke rigtig noget, jeg har gjort mig så meget i. Halloween var ikke rigtig... Jeg vil ikke være med mere. Jeg vil ikke være med mere. Det, jeg prøver at sige, det var, Halloween var ikke rigtig en ting, da jeg var barn. Det der var jo bare sådan faste lavn. Der tog vi altså ikke ud og raslede, når det var Halloween. Det kom først lige et par år senere. Altså, min søster gjorde det. Så jeg tror sådan, jeg er lige gået glip af det, tror jeg. Ej, det var vildt uhyggeligt, det der. Det er altså ked af, hvis du blev forskrækket, fordi det gjorde jeg. Der er også en chance for, at du blev mere forskrækket, at jeg blev forskrækket, end det, som der rent faktisk forskrækkede mig. Vi skal lave nogle flere af dem her, ikke? Knock 'em down! Der skal vi vælte alle de her flasker. Det er dejligt, vi endelig får noget lys herinde, ikke? Potterløv! Ja, vi skal have et toilet herinde. Eller det ved jeg ikke. Skal spøgelser overhovedet bruge toiletter? Er de ikke ligeglade i virkeligheden? Det ved jeg ikke. Vi kan købe nogle flere høballer her med noget lys på. Jeg kan godt lide, når der kommer lys. Nogle kufferter herovre. Det er så uhyggeligt, den der lyd der. Stop med den! Jeg skal være helt ærlig at sige, jeg er en lille smule skuffet over den her tycoon. Jeg troede, den kunne lidt mere. Der er meget mørkt, og... Ja, det er bare lidt det samme og det samme hele tiden, ikke? Nu køber vi lige en hel masse ting for resten af vores penge. Men altså, kender du nogle bedre Halloween Roblox-spil? Så skriv det lige som kommentar, så kan det være, at jeg kan prøve dem også. Men du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du har set med. Ha' en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video.